stort end FC Midtjylland, trods alt. Nordsjælland har haft mareridt, og der er ved at skulle se frem til at møde Kevin Mbabu. Ham har han kørt godt rundt med et par gange i sæsonen. For at tilføre kampen et eller andet. Se her Billinge, hvorfor løber du ikke ud væk fra skyggen, og så tager den med fremad? Ja, nu er der jo plads. Der angriber. For det er der, han spiller. Chilufya spiller ude til højre. Finn Ankersen. Ja, det er det der område, det Nordsjælland søger hele tiden. Området lige nu. Indtil flere point undervejs i mesterskabsspillet, så er det altså de to bedste, der er på kunstgræs. Ankersen igen med den direkte bold op. Denne gang på Nord. Det er et hold med en utrolig stærk mentalitet. Og jeg bare gå tilbage til mesterskabskampen for 2 sæsoner siden, hvor FC Midtjylland var bagud med 3-0 her på stadion og endte med at spille 3-3 og endte med at sådan et hold, der har vundet en hjemmekamp med 2 mål i Europacupen og så bare er kommet til udkampen for at forsvare sig. Ja, men det gør det da. Det gør han også her. Prince Junior. Stop fedt et par gange. Så går det for langt, når vi taler kampen om bronzemedaljerne. Ja, de skal jo da håbe på, at det går FC Nordsjælland dårligt. Ja, det vil jeg også anbefale. Han har fået en ny udfordrer. Ham sætter han Junior. I fødderne på. Nej, hvor er det godt. Det lykkedes alligevel for FC Midtjylland at få afværet en dejlig detalje for Larsson Naki. Og det er Osman Diao. Byskov. Cho. Nennebusch. Tæt på, han kan få den med i løbet. Det er dristigt, hvad Diao han laver, men det lykkedes. Kom nu, Michael, råber Mike Tudor ude fra sidelinjen ind mod Gogorza. Ja, det er faktisk Diao, der er. Nu, et eller andet omfang gik op, nu skal vi se her. Nene bliver bremset. Lige ved, at der var jo sådan en kuriøs afretning, der skaffede FC Nordsjælland sejren på MCH Arena, da mesterskabsspillet begyndte ind i overtiden, hvor Prince Junior Ja, det må man da nok sige. scorede til 1-0.